Hej til alle deltagere på elbilskonferencen i Helsingborg. Jeg hedder Connie Hedegaard. Jeg er kommissionær i EU-kommissionen og har ansvar for klimat og climate action. Jag förstår att klimatfrågorna är högt på dagordningen i Bryssel. Men hur tänker ni kring elbilar? Jamen, det er jo en af de omstillinger, vi måste have, og det går alt for langsomt. Det tænker vi mycket på. Der har været fine målsætninger, og jeg tror næsten i alle medlemsstater, der går det for langsomt. Så vi tænker selvfølgelig, hvad er det, vi kan gøre fra EU's side for at presse udviklingen lidt hurtigere frem? Noget kan vi gøre gennem regulering, noget kan vi gøre ved at få infrastrukturen for elbiler på plads. Hur tänker ni, finns det något konkret åtgärdsplan inom EU som ni vill köra ut i medlemsländerna? Ja, der ligger lige nu et forslag, som medlemsstaterne og Europaparlamentet skal forholde sig til. Det har kommissionen foreslået. Skulle vi nu ikke tage og blive færdige med den her høne- og æg-diskussion? Hvad kommer først? Hvis jeg skal bestemme, om jeg vil købe en elbil eller ej, er det så vigtigt, at jeg først køber en elbil, eller er vi nødt til at få infrastrukturen på plads? Og der har vi fra kommissionens side sagt, nu må Europas medlemsstater se at få infrastrukturen på plads. Hvis jeg kører fra København til Malmø, så skal det altså være sådan, jeg ved også, når jeg kommer til Malmø, så kan jeg lade min elbil op. Så det er det ene, vi har gjort et stort forslag om, hvordan vi får et helt netværk i Europa af infrastruktur med ladestationer. Der slår landenes transportminister sig lidt i tøjet, fordi koster det ikke nogen penge osv. Men hvis vi vil det her, så må vi have infrastrukturen på plads og stoppe diskussionen om, kommer hønen eller ægget først. Og den anden ting, vi har gjort, det er at sige, vil det ikke også være praktisk, at der ikke er alt for mange forskellige chargers? Der er et bestemt stik. Skulle vi ikke være lidt dygtigere til hurtigere at bestemme os for sådan nogle ting i Europa? Så der har vi altså foreslået, der skal være én type. Så hvis jeg kører over Øresundsbroen, så kan mit plug også bruges i Sverige. Underbart att höra. Det är ljuv musik för en elbilsentusiast. Tack så du ha. Du er velkommen.